I denne film skal vi kigge på de former og figurer, vi har her under Shapes. Formerne her kan fx være nyttige, hvis du har en tekstboks eller har et område i dit infografik, som ligesom skal frigøre sig fra resten af området. Så kan du tage en shape her og trække det ned, fuldstændig som du også kender det fra baggrunde, objekter og tekster. Du tager fat i hjørnerne, hvis du vil have, at proportionerne skal forblive uændret, eller du tager fat i siderne, hvis du vil ændre proportionerne. Sådan. Gennemsigtigheden kan du justere her. Du kan bestemme, hvilken farve den skal have. Og så kan du arbejde med placering af den i forhold til de andre ting. Vi kan fx sætte den bagerst her med et klik, eller springe et lag op et af gangen her, som vi ønsker det. Nu har vi her vores form, og jeg har teksten her. Og den vil jeg gerne have til at passe lidt bedre sammen med. Sådan. Som du kan se, så er der her under Shapes, ligesom med objekter, flere sider, du kan vælge mellem, for at komme hen til nogle af de former, som du måske har brug for. Her finder du for eksempel også rigtig mange pile, som du kan bruge, hvis du lige skal lave en forbindelse fra det ene til det andet. Hvis der er en form, som du skal have spejlvendt, ja, så gør du bare det, at du trækker hen på den anden side her. Sådan. Så kan vi lige sætte en tekst ind i den her. Den tilpasser lige og sætter ind her. Det var lidt om samlingen af shapes. I den næste film, der vil vi kigge på de muligheder, vi har for at arbejde med diagrammer.